Hver dag på Twitter har jeg sådan en Simon Says og så sådan en godt ord om politik. Og på Facebook så bruger jeg det faktisk til både at være i dialog med folk, men også at sige til folk, hey, kom ned på Nørreport, der står vi og deler materialet.